Og det er Andreas Stougaard fra Slangerup, der har bragt sig i spidsen. Andreas Stougaard fra Slangerup er forrest. På andenpladsen er det Mads Christensen Post. Og så er der hård kamp om tredjepladsen. Men det er foreløbig Sune Skov Eriksen fra Holstebro, der er på tredjepladsen. Men stadigvæk Andreas Stougaard og Slangerup forrest i feltet. Og så forsøger Mads Christensen, men bliver afvist. Kørerne går nu ind på sidste omgang. Og så er Oliver Mikkelsen kommet op på tredjepladsen. Og 11. heat, det gav 3 point til. Og det er Pascal Peters fra Brovst, er forrest. Ja, det er Pascal Peters fra Brovst, der er forrest. Lige efter på andenpladsen er det Magnus Krog Nielsen fra Gandrup. På tredjepladsen Martin Møller Øvig fra Holstebro. Og så går køren ind på sidste omgang. Og så forsøger Magnus Krog Nielsen. De ligger meget, meget tæt, de to kører. Magnus Krog Nielsen er forrest og vinder dette heat. Startmasteren har godkendt placeringerne. Og her i 13. heat er det Maximilian Førtis fra Brovst, der er forrest. På andenpladsen er det Rasmus Krug fra Holstebro. Det er det ikke mere. Det er Joey Præsgaard. Joey Præsgaard fra Gandrup er på andenpladsen. På tredjepladsen er det Rasmus Krug. Og han styrter. Rasmus Krug er styrtet. Men antagelig kommer han på benene igen, og det gør han og trækker helt reglementeret sin cykel ind på inderbanen. Flot af meget begavet af Rasmus Krug fra Holstebro og trække på inderbanen efter sit styrt, så man undgår at stoppe heatet. Men dette heat er stadigvæk ført an af Maximilian Førtis fra Brovst foran Joey Præsgaard fra Gandrup. Og der var en kører, der kørte uden at starten blev udløst. Og vi kører er udelukket for påkørsel af startsnoren. Og så er starten gået. Og det er Philip Thelin fra Holstebro, der er forrest. På andenpladsen er det Lars Günther
fra Brovst. Og på tredjepladsen Simon Jensen Gandrup. Det er Niklas Rubak fra Brovst. Niklas Rubak fra Brovst er forrest. På andenpladsen er det Martin Møller Øvig fra Holstebro. Og så er Oliver Mikkelsen fra Gandrup på tredjepladsen. Mads Rasmussen Slangerup er på fjerdepladsen. Og starten er godt. Og det er Patrick Bæk. Patrick Bæk fra Gandrup har en svag føring. Lige efter er det Mads Christensen fra Brovst. Mads Christensen fra Brovst forsøger at gå forbi på yderbanen, men bliver afvist. Og kommer Mads Christensen fra Brovst forbi. Det gør han ikke. Der er vældig godt styrtet. Der er hård kamp her. Mads Christensen fra Brovst er styrtet. Kommer han på benene i. Starten er god. Han kommer først. Det gør Maximilian Furnes er forrest. Maximilian Furnes fra Brovst er forrest. På andenpladsen er det Magnus Krog Nielsen fra Gandrup. Og der er også hård kamp om tredjepladsen. Men det bliver William Dreyer. William Dreyer kommer nu op på tredjepladsen. Forrest er det stadigvæk Maximilian Furnes fra Brovst. Men lige efter er det Magnus Krog Nielsen fra Gandrup. Når kørerne kommer herover, er det ude på sidste omgang. Heat. Og det var Pascal Peters fra Brovst, der fik den bedste start.
Pascal Peters fra Brovst er forrest. På andenpladsen er det Joey Præstgaard fra Gandrup. De fire kører ligger meget tæt. Philip Thelin fra Holstebro er på andenpladsen nu. Fire meget jævnbyrdige kører. Stadigvæk er det Pascal Peters fra Brovst forrest. Philip Thelin fra Holstebro er lige efter. Og så styrter Joey Præstgaard. Styrter. Og han er på benene igen. Han skal fjerne sig. Edith, du er stoppet. Edith, du er stoppet. Han er udelukket af omstarten, at han var og starten er godt. Og igen er det Pascal Peters fra Brovst, der er forrest. Pascal Peters fra Brovst er i spidsen. På andenpladsen er det Andreas Stovgaard fra Slangerup. Og på tredjepladsen Mathias Esbensen og så styrer. Og det er netop Philip Thelin fra Holstebro, der er i front igen. På andenpladsen er det Lars Günther fra Brovst. Stadigvæk er det Philip Thelin fra Holstebro. På tredjepladsen er det Robert Mønsted fra Slangerup. Til et aldeles spændende heat. Starten er godt. Hvem kommer først? Der er over kamp i hvert fald. Det er fra Brovst, er det Maximilian Førnes. På andenpladsen er det Andreas Stovgaard fra Slangerup. De fire kører ligger meget tæt. På tredjepladsen er det Magnus Krog Nielsen fra Gandrup. Og så kommer Philip Thelin. Han forsøger i hvert fald at komme op. Philip Thelin er nu på tredjepladsen. Og så bliver han lukket ind. Han kommer forbi og kommer op på andenpladsen. Philip Thelin er nu på andenpladsen. Egentlig flot kørt af Philip Thelin her i sidste heat. Stadigvæk forrest er det Maximilian Førnes fra Brovst. Her der er luftflyver til Brovst kører Maximilian Førnes. Det kører for luftflyver. Var det